en international forskergruppe med professor Eske Willerslev i spidsen, har sekventeret genomet fra det eneste Clovis-skelet, der nogensinde er fundet. Det stammer fra en lille dreng, der levede i Montana for 12.600 år siden. Det her skelet er et helt unikt fund. Det er det ældste skelet i Amerika. Det er det eneste skelet, som er fundet sammen med Clovis-redskaber. Det vil sige, hvor man faktisk kan sige noget om, hvad var det for nogle mennesker, der udførte denne her meget karakteristiske Clovis-teknologi med de store spydspidser, lansespidser, som blev brugt til at slå store pattedyr som mammutter ihjel med. Så et af de helt store spørgsmål i amerikansk arkeologi har været, hvem var de her Clovis-folk? Og der har altså været både foreslået, at det var europæere, det var melanesere, det var andre asiater, som ikke har noget med amerikanske indianere at gøre. Og det, vores studie viser, er altså, at den her ansigtfamilie, Clovis-familie, som levede her i Montana, det er simpelthen direkte forfar til størstedelen af alle nulevende amerikanske indianere, hvilket er et helt unikt fund, at du finder en sådan forfar. Og det slår samtidig fast med syv tommer søm, kan man sige, at Clovis var altså ikke europæer eller noget som helst andet. Det var amerikanske indianere, og amerikanske indianere var de første mennesker på det amerikanske kontinent. Besluttede os jo for at involvere de amerikanske indianere, inden vi publicerede resultatet. Og det var klart, det var vi alle sammen, inklusive mig, bange for at gøre. Fordi at man kunne forestille sig, at de måske ville forsøge at blokere for, at resultatet kom ud, hvis de ikke kunne lide det. Men fra indianernes synspunkt, tror jeg, så er det sådan, at det først nu er videnskaben i virkeligheden gået hen og fundet ud af det, som de altid selv har vidst ud fra deres mundtlige tradition, nemlig at de kommer fra de første mennesker i Amerika, og der er også jeg hørte savn om, at de engang var én stamme osv. Det passer over, kan man sige, perfekt med i virkeligheden det resultat, vi har fået. It's our beginning there. Yeah. I mean, that little guy was where we came from. Yeah. And it would be nice to invite others mm-hmm. to participate, and there's several different tribes in Montana, but that little boy represents millions of people. Yeah. Men til gengæld sagde de til os, at nu var tiden kommet til, at det her barns sjæl skulle have ro, og det skulle tilbage i jorden. Og det er klart, det gør ondt på mig som videnskabsmand, hvis et skelet, som er så værdifuldt videnskabeligt, skal gå tilbage til jorden. Men det er jo det, der ligger i at finde en fælles vej. Det er, at begge parter må gå på kompromis. Og nu må vi så som videnskabsmænd acceptere, at nu skal det her skelet tilbage i jorden, og man skal på en eller anden måde respektere den her mors ønske, som de siger, som på et tidspunkt for 12.600 år siden begravede sit lille barn.